Hej. I dag der skal jeg lave pastaens svar på risotto. Det er altså en cremet pastaret, som er meget nemmere at lave end en risotto, så du kan lave den i hverdagen. Det første, jeg går i gang med, er at tage svampene og så stege dem i neutral olie ved høj varme. Giv dem masser af varme og lad være med at røre for meget i dem, fordi vi vil gerne have, at de får noget stegeskorpe, og så skruer vi ned bagefter. Når svampen er blevet gyldne, så skruer jeg en lille smule ned for panden. Og så tilsætter jeg løg og hvidløg og en lille smule smør. Og det vil jeg ikke have branker, så det er bare lav varme. Så får løgene lov til at stå her og blive rigtig dejligt klare og stege bløde. Men de skal ikke få farve. Og det smarte ved den her ret, det er jo, at det foregår i én pande. Det er altså også nemt. Jeg tager en citron, og i den her opskrift, der bruger jeg næsten alt, hvad der er på citronen. Lige til at starte med, tager jeg nogle store skræller af citronen. Så citronskrællerne her, de bliver skåret helt tyndt. Og så ryger de over i panden til løgene og til svampene. Så tager jeg riskornene, som skal ned i gryden sammen med løg og svampe og citrus. Og så må de godt stege 2 minutter på panden. Det dufter dejligt. Lad dem lige stege lidt mere af, inden vi tilsætter vandet. Og der skal nok vand til, at de ligesom kan koge møre. Jeg putter et låg på, men det er vigtigt ikke at glemme gryden, fordi man skal stadig lige røre en gang imellem. Og imens så skal vi lave den her sprøde topping, som jeg synes passer til alle pastaretter næsten, vil jeg våge på at stå. Og det er meget simpelt. Det er hvidløg, en lille pande, og inden panden er varm, så putter jeg min hvidløg på. Og så rører vi lige i pastaretten. Og det skal man jo huske, så den ikke brænder på. Og så tilsætter jeg pankorasp. Og så skal det bare stege gylden på panden. Det dufter allerede sådan lidt af hvidløgsbrød. Det er lækkert. Og jeg rører lidt i min pasta. Den skal jo virkelig ikke have særlig lang tid, den her pasta. Den skal ikke være helt overkogt. Nu synes jeg, at pastaen har en god konsistens, så jeg vil gerne tilsætte noget citronsaft, men jeg starter lige med resten af skallen og så saften fra citronen. Og jeg bruger altså saften fra en hel citron, selvom det virker voldsomt, men der kommer også ret meget parmesanost i. Så jeg kan godt klare det. Så vender jeg spinaten ned i pastaretten, så nu skal spinaten bare lige dampes ned i. Og jeg lægger lige låget på, så går det lige lidt hurtigere. Og nu synes jeg, at det her sprøde pankorasp med hvidløg er klar. Så jeg stiller den væk fra varmen. Nu har spinaten dampet, så jeg tager lige noget parmesan og vender ned i pastaretten, og så er den faktisk klar til at blive serveret. Som I kan se, så har den sådan en rimelig god cremet konsistens. Og så laver jeg remoulataen færdig, lynhurtig. Tag et par kviste persille, det kommer herop, og så drysser vi det ud over retten her til sidst. Sådan der, så er det serveret. Velbekomme.